Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbær, min kanal. Velkommen til. Jeg ved ikke, om jeg skal stå op for at lave det her, eller om jeg skal sidde ned for at lave det her. Men jeg tror, det er rarest nok, når man skal presse noget ned, eller sætte noget på, eller et eller andet. Men det drejer sig simpelthen om min PC. Den skal vi have lavet i dag. Du sidder simpelthen med en solskærm derinde foran. Det er ikke super smart, det kan jeg skide, man godt se. Jeg gør lige sådan her. Sådan der. Ikke. Og så kan vi lige gøre sådan her. Så får du lige noget mere bord med, og du får lige noget mere bord med. Ja, det er fuldstændig fjollet, det jeg har haft gang i her. Og nu står du skæv. Sådan der. Sådan. Jeg tror, det er det, vi gør. Jeg tager simpelthen motherboardet herover. Velkommen tilbage. Der er lige rullet en intro, kunne jeg se. Det er derfor, jeg har haft tid til at skifte vinkel og alt muligt i mellemtiden, mens du lige så sådan en lille fætter der. Den er stadig ikke god, den vinkel der. For helvede op, Brian. Så prøver vi lige det i stedet for. Flipper lige en skærm, så vi kan se, hvad vi laver. Nej, du skal ikke fokusere. Du skal fokusere der. Yes, tak. Godt. Og så har vi det her. Og der starter man som regel med at tage sin... Jeg tænker lidt, jeg starter med rammene, fordi at den der processor, ikke selv processoren, fordi processoren er ikke noget problem, det er nemt nok at få den ned, men det er noget værre jøl og pangel at få de der som de alle sammen siger, og få ramblokkene ned, det var det, jeg ville sige før. Som de alle sammen siger, så er der en lille trekant her. Jeg ved ikke, om den er til at se. Den er der. Lige der er trekanten. Og den trekant, den skal gerne være over mod den trekant, der sidder hernede på. Og det er egentlig nemt nok, når man først får øje på det. Så der, blokken, den skal vende sådan her. Og så falder den på plads. Og så låser man den fast ved at trykke den der stang ned igen. Så har vi selve rammene. Og det er simpelthen dem, jeg er så spændt på at se, om det, jeg har lavet, den er kluge. Eller om det er bare, fordi de er så søde og support Intel samtidig. Men nu prøver vi simpelthen. Man tager sådan en RAM-blok her. En af gangen. Og de passer også i størrelsen, det var godt. Godt. Så hernede, der står der ingenting godt. Som regelt, så er det, når du har to RAM-blok, så er det sådan, at det er hver anden, den skal sidde i. Og så skal vi selvfølgelig sørge for, at den rammer derned i. Sådan der. Og så er det altså bare at trykke til, indtil de her to ben her, de hopper op. Sådan der. Og man kan altid lige hjælpe den lidt. Så sidder den nemlig, hvor den skal. Var det en myg? Jeg magter ikke myg. Det er for tidligt. Sådan der, så tager vi den der, presser den på plads. Og den siger klik-klik i begge sider. Sådan der. Godt, så tager jeg lige og åbner den anden RAM-blok her. Som jeg har sagt tidligere i den anden video. Hvis det er, at jeg ikke kan få det til at stemme overens, og de ikke virker her i, så putter jeg dem over i den anden PC, jeg har, og så får den 64 GB i stedet for. Og så må jeg lige bestille nogle nye, som så er AMD ansvarlige, skulle jeg til at sige, men det hedder det ikke. Sådan der. Skal
at flytte hovedet, så jeg kan se noget. Hvordan kan det være, at den står og gynger? Det skal den jo helst ikke. Den skal ikke stå og gynge. Det gør den så lidt. Det er simpelthen ramt blok. Sådan. Så er de på plads. Og nu ved jeg, hvorfor det er, at folk de putter de her kasser under her. Det er simpelthen for ikke... Lige et øjeblik. Folk sidder og samler de her oven på den her. Og det er enten for ikke at få mærker ned i bordet, eller for ikke at beskade selve bundkortet på den anden side. Så det gør vi selvfølgelig også lige, fordi det vil da være lidt fjollet at gøre noget, der ikke er smart. Sådan der. Så skal vi have processoren på. Eller hold op, køleapparatet til processoren, som er det her store skrummel. Godt, lad os se. Et eller andet sted, der vil der højst sandsynligt være noget information om, at der er noget strøm til LED-CPU. Og så er der en systemfan 2. Hvor systemfan 1 så? CPU out. CPU fan. Den skulle være der. Den er der ikke. Det er noget skidt. Det er noget skidt. Skal vi lige se. Kig lige ordentligt efter her. Før vi bare giver op. Det kan godt være, den skal på systemfan. Det lyder bare underligt. Og okay, det er nok fordi, at der ikke er plads til at skrive det, så jeg går ud fra, at det er der, den skal på. Fordi der, ja, det der er til den der, og det der er til den der. Det kan du så næsten ikke se, men der foregår noget her. Måske jeg skulle tage mit GoPro ind i billedet her, jeg ved ikke. Men nu prøver vi lige det her, tænker jeg. Og ellers må jeg lave hele videoen om. Ah, det bliver nok ikke lige det, der kommer til at ske. Så tager vi... det kan da godt være, at vi lige skulle gøre noget andet først, faktisk. Jeg tager lige mit hukommelse her. Og så tager jeg lige en skruetrækker der. Og så den her bare ikke herinde, som jeg overhovedet ikke herinde. Jamen for dalen, William. Jeg smutte lige... Jeg tror faktisk, jeg er en til at ligge ude på bordet herude. Så er spørgsmålet så bare, om den er spids nok. Det er en skis, men godt nok lidt af. Den duer bare til det der. Eller noget. Godt. Så har man simpelthen taget sit hukommelse. Jeg var lige ved at tro, at jeg havde lavet noget problem. Den kan jeg ikke skifte. Okay, hvad har vi så af valgmuligheder? Et eller andet sted lagde jeg en pose med nogle hemstre gemser i. Og den var der. Hvis den lige bliver kommet herover. Det gør den selvfølgelig ikke. Den der. Lige præcis. Men det vil sige, at den har jeg kun en af.
Nej. Den anden der kan også skiftes ud. Fedt. Godt. Så det, der sker nu, det er, at jeg simpelthen flytter den der. I stedet for at sætte den der i, så sætter den her ind i. Jeg skal lige finde ud af, hvor lang den egentlig er. Fordi det er jo lidt fjollet at bare sætte den tilfældigt, ikke? Den er en forhåbentlig en 80'er. Vi prøver lige med en 80'er. Det kan man ikke. Og så ud i køkkenet. Jeg tager lige en kniv. Mon en kniv kan gøre det. Jeg kommer ikke særlig velforberedt. Ho. Sådan der. Og så den skal der i. Sådan der. Godt. Så tager vi simpelthen den der hukommelse. Og så sætter vi den ind i her. Der er en i et eller andet sted. Jeg er lige nødt til at se, hvad det er, jeg laver, fordi jeg har aldrig nogensinde... Jeg har altid undret mig over, hvad det er, de stikker den ind i. Der er ikke rigtig noget at stikke den ind i. Så det er bare ind ovenpå. Og så er der lidt... Sådan der. Yes. Der er en masse tråd, der går op nede fra bunden af, og det er simpelthen dem, vi skal ind i. Og så tager vi den der. Måske jeg skulle have gjort det, men det ved jeg ikke. Nå. Er der ingen grund til det? Jo, det er så. Den skal ligge og støtte rigtigt, det bliver den nødt til. Sådan der. Så ligger den oven på den der plade derinde under. Yes. Og den bliver holdt på plads af den der. Yes. Godt. Så det næste, det er simpelthen... Jeg ved, jeg har en saks et eller andet sted. Nu skal jeg bare passe på, at jeg ikke sniger med fingrene, fordi den her skræddersaks er faktisk ret skarp. Som er jo ualmindelig skarp. Jeg kunne sikkert godt have revet den over, det kunne jeg godt, men nu gør vi lige pænt ordentligt her. Snips her lige. Sådan. Ud med den her. Og så kommer den til at sidde her i. Og det gør vi også lige med kniven. Sådan der. Right, så. Så har vi et andet... det der, det var sådan set fordi, at nu skal jeg til at have den der på. Den der skal på. Så det er jo den herovre. Derfor valgte jeg at sætte den der på, fordi så har jeg ikke det her op af den der, når jeg forsøger at arbejde med den. Så det giver jo god mening. Og den der er sikkert rar at få i, inden jeg begynder at sætte grafikkortet i. Så det kunne man selvfølgelig også vælge at gøre nu, fordi så er man færdig med den afdeling. Og nu skal jeg lige sikre mig, at... Kan den vende forkert, tror du? Det er jeg faktisk lidt tvivl om, den kan. Men man har kun et forsøg, fordi der er alt det her gnidergnader her nedenunder, og det er der ikke mere af end det. Ellers skal man købe det.
Lad os lige se. Hvis vi kører den der derovre, så er den låst. Yes, godt. Så den skal sidde sådan der faktisk. Og så skal vi have den der til at tage fat herovre. Nej. Eller hvad? Eller er det simpelthen et tegn på, at jeg gør det forkert lige i øjeblikket? Eller den køler bare ikke... Så den kan kun sidde på en måde. Okay, cool. Og så skal den altså bare trykkes 9 over. Så skulle den gerne sidde der. Og så skal den her fan jo så gerne... Vil I undre mig lidt? Man kan lægge den dernede. Ja. Og så skulle den ud i... Nej, det kan man ikke. Den skal have et twist, så. Sådan her. Kan det virkelig være rigtigt? Det tror jeg godt, det kan. Sådan der. Så langt, så godt. Jeg skal lige se. 16 minutter. Godt. Så har vi en masse plastikdele her, som bare ryger derover i. Og så har vi nogle kabler her. Åh. Det er SATA-disk. Stik. Og det der, det er et RGB-fan. Kan det være derfor? Skal jeg så have kigget dernede? Nej, der er sådan nogle små ting her på siden af den her. Små lure. Hvor? Nej! Det var ikke godt. Det var ikke godt. Det var ikke godt. Jeg bliver bare så nysgerrig. Så heromme på siden af den, der sidder simpelthen nogle gummidemedutter, jeg kan pille af, og så forhåbentlig også sætte på igen. Alt efter, hvad der skal foregå. Og jeg går ud fra, at det har noget med lyset at gøre. Noget med det der RGB-lys, der er i. Lad os lige se, hvad den ellers har at byde på. Fordi jeg kan se, at fanen den går op i, der går strømmen op i, ikke? Så jeg tænker lidt, at skal jeg have lys på, så er det noget med, at den skal herover sidde. H og L. H og L. Ja, det vil jeg ikke lige være for noget. Men det er jo så der, man skal bruge de her manualer her. Jeg tager lige at sætte tingene sammen, og så kigger jeg lidt nærmere på sådan nogle mærkelige ting der efterfølgende. Jeg håber lidt på, at jeg stadigvæk har mulighed for at have tilgang til det. For det er jo ikke alt, jeg er klar over. Der er sket en masse ting, såsom RGB-lys. Og man kan også få lys i de her RAM. Og det har jeg så heller ikke. Og der er også mulighed for at få lys på sit bundkort, eller grafikkort hedder det. Men... Det var ikke lige det, jeg skulle sidde og fokusere på lige nu. Lige nu, der skal jeg sådan set bare den her samlet, så jeg kan vise dig, hvordan man gør. Og sådan noget kan jo godt tage lang tid. Og så regner jeg også med, at jeg laver en lille video om, hvordan man starter den op og sætter den op. Men det er jeg ikke klar over, om jeg gør, fordi så god er jeg nemlig ikke. Og hvis jeg nu havner ind i en masse bøvl, jamen så er det ikke særlig sjovt at sidde og se på en, der bare sidder og bøvler med tingene. Med mindre man har lyst til at lære og bøvle med tingene. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om det er noget, der er nogen, der har interesse for. Jeg tvivler på det. Jeg tænker nej, men man skal aldrig sige aldrig. Godt. Man tager simpelthen sådan en her, og så sætter man den ind i, lige her nedenunder. Stille og roligt. Bare lige lirk den ind. Læg den ned oven på den der. Der skal en skrue ned i. Sådan der. Og så kan man lige holde den i med den, og så går så det, og sådan der. Så bliver den lige skruet fast derpå. Og man behøver ikke at overknokle spænde eller noget som helst. Det skal bare lige skrues på, sidde fast. Sådan. Så det ikke flyver og danser rundt. Nu, når jeg skal til at have det der bundkort i, eller grafikkort i, så er der jo den her plade her, vi ender med at støde på.
Så hvor god den er at sætte på lige nu her, der tænker jeg, det er noget, man venter med. Fordi den der, den skal sådan set ind i et slot for sig herover et eller andet sted. Så det skal jeg lige have fundet ud af, hvad det er for net. Så det kan godt være, at faktisk det er nu, hvor vi skal til at kigge på, hvordan vi får den her ind i selve kassen. Jeg kan se, at der er en skrue mere her. Nej, hvad smager. Godt. Og plastik og affald. Og plastik affald. Godt. Og hvad er det for noget? Sådan her. Ud med den. Ud med den. Væk med den her. Og kabler. Så tror jeg lige, vi lægger den her derover. Vi tager den her. Og lægge derovre. Tag den her. Til selve kassen. Den her. Og lægger den der. Yes, gør. Så derovre med den der. Så tager vi lige og flytter det der derovre. Og så tager vi den her og rykker herind. For den skal vi bruge nu. Småkage, så lægger den der. Og det er simpelthen fingerskruer. Så det er jo nemt at få adgang dertil. Det kan godt være, at der er for meget lys på, det ved jeg ikke. Den virker ret mat på PC-skærmen, kan jeg se. Sådan der, så lægger vi dem der. Og så skal jeg se, jeg ved ikke, om det her er en glasplade, eller om det faktisk bare er en... Det er en glasplade. Så den ryger lige herover lig. Sådan der. Skal se. Jeg skal have strømforsyningen herind på en eller anden måde. Så der er noget med, at jeg tror, jeg skal have vendt den her rundt her. Og så skal jeg se, der er nogle fingerskruer der på bagsiden også. Som sidder ret godt fast. Måske så er det ikke fingerskruer. De får lige noget assistance. Mine fingre altså. Af den her screwdriver her. Åh, de skal måske bare løsnes. Det kan godt være, at de bare skal løsnes. Fordi de gør noget meget langt i det. Ja, den skulle sådan set bare have været løsnet. Sådan der. Nej. Sådan der. Godt. Så. Der er simpelthen plads til harddisks hernedenunder, og der er nogle kabler og nogle ting og sager i den her, tror jeg. Hvis ikke nogle skruer. Jeg kan ikke få den ud. Man bliver klogere dag for dag. Og det kunne I så ikke se, men det var hernedenunder. Der var simpelthen nede i sådan en skuffedarius her, der stod jeg og prøvede at rykke den her ud, og den kan bare ikke komme ud. Men der er simpelthen sådan et par... Tryk sammen håndtag her, og I kan akkurat lige ikke se, hvad der foregår. Sådan der. Sådan der. Sådan får du en gammeldags-agtig harddisk til at være med herinde i. Sådan der. Så kan den lige ryge den igen. Burpti. Så tager vi den her. Og dem der. Og så sætter vi... Den her ind, ikke? Eller hvad? Den skal jo gerne kunne få noget luft, og det kan den der. Så jeg tænker, den skal sidde sådan der. Yes, nu er den stiv i hvert fald. Nej. Vi prøver lige at vende skivet om. Og selvom det virker lidt mystisk at gøre det. Så ligner det bedre op med hullerne. Yes. Så det er faktisk sådan, den skal vende. Jeg tager lige og twister den her over. Sådan der. Sådan skal den gerne vende.
jeg havde den jo ude for lige at vende den om, så den er en form på form for på hovedet, samtidig med at der er den ikke alligevel. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er nok godt nok alt sammen. Sådan der. Så sætter jeg simpelthen den her fast. En skrue ad gangen, ud i hver sit hjørne. Så skal vi lige se, om vi kan få den op og svæve igen her. Hvordan dælen gjorde jeg egentlig det? Nu skal jeg også til at have en skrue involveret, det bliver ikke nemt. Det bliver ikke nemt. En gang imellem ville man ønske, man havde flere hænder, end man har. Jeg tror lige, vi tager og vikler det her kabelværk her ud. Skal vi se, der er sikkert en, yes, en twist herovre. Sådan der. Bup, bup. Ui med dig. Og så har vi alle de her dejlige, forfærdelige lange kabler her. Og man kan selvfølgelig købe en, der er dyrere, hvor den så ikke... Jeg tror, det er derfor, det er sket, at jeg har valgt at gøre det der også. Jeg har valgt at sige nej tak til... til pæn kabelsamling, fordi at jeg et eller andet sted ikke havde brug for alle de her penge her og sådan noget, det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke noget. Men det er også okay, det går nok alligevel. Jeg tager lige og smider nogle skruer i, så koncentrerer mig lige om det i stedet for. Sådan der. Sådan der. Det var igen ud af fire. Så tager jeg lige det modsatte hjørne hernede. Fordi så ligesom om, så sidder den fast, hvor den skal. Sådan der. Og det er selvfølgelig ikke nemt for jer at se, men der er fire skruer heromme på den her side her. Det giver sig selv. Der er ikke så meget at rafle om. Sådan der. Det var fire skruer. Jeg skal lige se, hvad der er her i. Det ved jeg nemlig ikke, hvad det er for noget. Lad os se. Det er simpelthen strips og længere og kortere og mange og spændende skruer og alt muligt. Yes, godt. Alt ligger godt for havet. Der er for eksempel de skruer, der vi skal bruge til at sætte bundkortet fast med. Spørgsmålet bare, om det er dem der eller dem der. Jeg tror simpelthen, det er forskellige typer. Okay. Lad os tage nærmere og kigge på det. Sådan der. Yes. Det var med bundkortskruer. Og det er også bundkortskruer. Og det ved vi så ikke hvad. Og så var der strips ud over det hele. Små, fine, sorte strips til at føre dine kabler med. Så er der også styr på dem. Sådan der. Så tager vi lige den der og smider herover i. Godt så. Så skal vi have... Jeg aner faktisk ikke, hvad det er for noget kabelværk, der er ført. Jo, det gør jeg jo et eller andet sted godt nok. Fordi det er til toppen heroppe. Heroppe på toppen, der har vi jo nogle USB og power. Power switch og reboot. Så dem skal der jo gerne være adgang til med noget strøm og nogle ting og sager. Sådan der. Så er jeg lidt i tvivl om, hvad vi så lige skal have gjort her. Fordi den her... Den der... Det der... Spørgsmålet, om det skulle være deroppe i et andet hul. Åh,
Smart. Så kan man bare føre dem op dernedfra. Jup, jup. Uanset hvad. Vi skal have den der herovre. Kom, kom her, lille ven. Og så skal den gerne vende sådan der. Fordi vi skal have... Vi skal have bundkortet... Grafikkortet til at være der også. Sådan der. Nu skal lige se. Hvad lined den op med? Den lined op med ikke så mange. Jo, den lined faktisk op med masser, eller hvad? Nå ja, for fanden, vi skal lige... For Søren der også. Vi skal lige have den her til at sidde rigtigt. Sådan der. Det gør den faktisk også. Nu har vi så også fået den der. Oh. Oh. Jeg ved ikke lige, hvordan der orden faldt af, men vi er kommet hertil, hvor vi kigger på den der, den faldt sådan temmelig meget med, pænt, stille og roligt på plads, uden de helt store problemer. Det gjorde den helt af sig selv. Bup, så sad den der, og så tænkte jeg, det var da utroligt, at jeg skal bruge så mange kræfter for at få den ind og sidde. Så nu sidder den faktisk allerede delvis fast. Så skal vi have fat i nogle af de her skruer her, og der tænker jeg faktisk, at vi skal bruge... dem der. Så den prøver jeg lige at se, om jeg kan frigøre herfra, uden at have det til at være ud over det hele. Og skal vi lige se, jeg tror også, at min skruetrækker den fungerer hertil. Så det satser vi lidt på. Jeg har så skruerne til at ligge herovre ved siden af. Jeg har opnået maksimal optagelsestid på det der kamera. Og det er sådan set derfor, at jeg har investeret i et nyt kamera. Fordi det bliver mig lidt træt af, at der er begrænsning på, hvad vil de så ind. Og nu forstår jeg her og forsøger at lave videoer. Men så er det bare med at finde alle de huller, der er. Der er i det her tilfælde, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 huller, og det er ikke dem alle sammen, der er lige nemme at komme til, og det er heller ikke dem alle sammen, der er lige nemme at få den få skruen i. Nu skal vi lige se. Vi skal derind. Skulle vi ikke det? Åh, det er så tæt på. Der var den. Nej. Og det der, det er det, jeg hader ved sådan noget her. Se, så ligger den jo deroppe, hvor mine fingre overhovedet ikke kan komme ind, fordi de er så store og fede. Sådan der, så skal jeg se. Gider jeg bruge tid på at finde den? Jeg har allerede fundet den. Godt. Så det gav jeg åbenbart godt bruge tid på, jo. Lige at finde den. Så prøver vi lige igen. Det kan også være, at vi skulle lade være med at prøve at stoppe en helt ind i det hjørne, der siger han at gøre det igen. Der ville det faktisk være rigtig godt med en med magnetisme på. Ingen tvivl om det. Hvis du har sådan en skruetrækker her med magnetisme på, det vil være rigtig godt. Så vil det. Hvis du ikke har sådan en... Så står det med lidt det samme problem og oplevelse, som jeg har herinde. Men det går nu nok. Man kan godt løse problemet. Stop nu.
Det forstår jeg ikke. Det er ligesom om, at den griber ikke fat herinde. Men det gør den i hvert fald herude. Nej, det gør den heller ikke. Åh, det går godt, mand. Det går så godt, det går skidt. Det er lidt belastende. Jeg har fået en skrue i ud af lige her. Sådan der. Så er kommet nummer to skruer også i. Spørgsmålet om jeg skal blive med skruen. Det skal jeg. Så ved jeg, jeg skal prøve at se, om vi kan få den anden i i stedet for. Den vil heller ikke. Jeg havde jo åbenbart magnetisme i den, det vidste jeg slet ikke. En gang imellem, så havde man godt blive overrasket over ingenting. Det var 7-17 sjovt, sagde Søren Størsmann. Det er ligesom ude i kanten, der kan jeg ikke få den til at bide fat med de her skruer her. Så jeg prøver lige og få den til at i hvert fald bare tage fat med nogle af dem, jeg kan se her. Så mange skruer skal der vel heller ikke til, altså. Så vigtigt kan det ikke være, kan det. Jeg ved ikke, hvad det vil sige så ikke at gøre det ordentligt. Jeg ved ikke, hvad konsekvensen vil være, men nu skal jeg heller ikke flytte rundt på min PC, forvente, at det er stærkt overhovedet, som jeg overhovedet heller ikke. Sådan der. Så har vi fået den til at bide fast. Så skal vi nok have ført noget strøm, tænker jeg. Eller også så skal vi have kigget på noget grafikkort. Grafikkortet skal sidde der. Den der er blevet sat i, så det er godt nok. Så skal vi have bøvs af min mund lige. Kan det passe, den skal sidde der? Kan jeg faktisk gøre. Så det vil sige, at den der skal ud i. Nummer to af dem her.
Sådan der. Og nummer 3 af dem her skal ud. Sådan der. Og de falder nærmest bare ud. Så det er så smukt, som det overhovedet kan være. Så tager vi grafikgulvet. Så stopper vi det her ned i. Og så skulle det jo gerne... Jamen, jeg kommer lige og dasker lidt til her, fordi jeg skal også bruge noget plads til, at jeg kan se, hvad der er, jeg laver. Så den der, den skal simpelthen tilbage. Okay. Den der, den skal trykkes tilbage. Og så skal den... Yes, så trykker man den der ned i. Og så sørger man lige for, at... Hvad filen er det for noget? Hvorfor fører du deres hånd her? Det er ikke særlig pænt. Jeg tager lige en af de skruer, vi brugte til at... Og vi tager den anden skrue fra de der låger, der var her tidligere. Det er simpelthen bare lige det, jeg står og siger til mig selv. Man kan selvfølgelig sætte... Nej, man kan ikke sætte den på udefra. Sådan der. Godt. Så skal vi have noget strøm til bundkortet. Og noget strøm til grafikkortet. Og vi skal have noget strøm til fanerne. Og fanerne kan man som regel godt havne op med at have strøm på hernede på bundkortet et eller andet sted. LED 1. Jeg aner ikke, hvad LED 1 er. Så det er der, jeg skal lige smut i min... Den herovre. Den, der står for selve bundkortet. Så er der nemlig sådan en masse sjove ting at sige her, man skal til at læse op på. For eksempel Power LED. For der kommer nogen... Åh nej. Lige præcis. Så er nogen der, ikke? Dem der, de er alle sammen her. Og de skal sidde hernede et eller andet sted, så vi skal finde ud af, hvor panel F det er henne. Det er der. Godt. Så der skal jeg, og der, det kan du godt se, du går. Så skal jeg have fundet ud af, hvordan delen jeg lige gør det. Fordi der er nok højst sandsynligt nogle andre ting, så jeg også skal have med derned. Dem her, det kan godt være en USB 3. Eller USB-C, eller hvad den hedder. Og den skal så herover i. Men så spørgsmålet om det er... Den der, det er et USB 1. Sådan der. Man er nødt til at være forsigtig med tingene, for det er jo nogle meget, meget tynde dimser, der sidder her på. Godt. Så har vi den der. Nu skal vi se. Det er simpelthen lyd. Hard drive activity. Power, switch, speaker. Giv dem speaker, det er audio. Og power LED. Chassis. Ja, jeg tager lige en chance her.
se, hvad havde vi der? Der havde vi den her. Reset. Reset switch. Den skal sidde på den der. Og så er spørgsmålet, om de skal vende sådan eller sådan. Plus og minus. Det kan jeg ikke se. Så jeg går ud fra, at skriften skal være ud af. Sådan. Så. Og så. Så har vi den her, så siger vi power switch. Power switch, den skal være lige over for reset switch. Og så LED. Minus og plus. Hvis vi nu vender dem sådan her. Ja. Skal vi faktisk vende lige præcis modsat. Af hvordan jeg har dem i hånden. Jeg har selvfølgelig ikke fundet på to en gang. Så jeg tager lige og kører den ned på først. Jeg har vendt det forkert. Det er bare sådan noget småt nu. Jeg havde små ting. Godt. Lad os lige prøve igen. Vi river lige noget ledning her fra hinanden. Det må man gerne. Det sker der ikke noget ved. Den tager vi plus, og så sætter den inderst sådan her. Så tager vi minus, og sætter ved siden af, og ruller den en omgang, så teksten vender ud af stadigvæk. Sådan her. Sådan der. Man skal bare passe på, for det er simpelthen sådan noget spinkelt noget. Og så den her power switch her. Der skulle jeg lige over for reset switch. Sådan der. Der er den så ikke helt alligevel. Der, sådan. Godt. Så skal vi se, hvad skal der ellers være. Jeg har også den her op. Som er audio. Den har vi nok herover. Nej. TPM. Audio, den er helt herinde. Det er de ordentligt købet skrevet med pæne bogstaver på den. Den skal vende sådan der. Tur bare ikke mase særlig meget. Men man er nødt til at være brutalisk lidt. Bare en lille smule. En lille smule brutalisk. Ikke så meget. Kun lige til at huske. Så er der et eller andet, der mangler. Hvad er det? Panel F? Det er chassis. Instro heat. Chassis instro heat. Hvad er heat for noget? Er det det passer ikke med den der. Power LED. Der er et eller andet, jeg mangler her. Jeg skal nok også mangle noget fanstrøm. Altså nogle power.
Så jeg har jo tre faner, jeg skal have noget strøm til. LD1, LD2. Ja, så kan jeg stå her og fundere lidt over det, fordi det har jeg ikke en dyt forstand på. Systemfan. Og der var en fan herinde også. Så det vil sige, at jeg har faktisk faner, der er helt derude. Der kan mine strømkabler jo ikke nå over. Hvad så, hvis jeg fører dem den anden vej? Kan jeg det? Kan jeg tage den der? Og føre derover et eller andet sted? Nu skal vi se. Den kunne jeg sådan set godt gå igennem heroppe, jo. Og så gå derover i. Så er der systemfan der. Og den der er det systemfan 2. Og så mangler bare en LED-CPU. Jeg tror lige, jeg vender tilbage, når jeg har styr på det her. For det er simpelthen det værste. Det er det her strømføringskabel, halløj her, hvis man ikke har styr på det. Det er bare løgn, ikke også? Næh. Jeg har lige set, at de har sendt sådan en her med. Hvad er det? Det er sådan en der. Alle de der små stik, jeg lige stod med, som er powerfan og alt det her. Det har jeg lige simpelthen sendt en stik med til, hvor du kan tage dem og stoppe ned i. Og så kan du sådan set... så er du fri for, at du skal stå og døje med de her små nogen. Så det er bare det hele ned i en bum, så er du færdig. Når du så stikker den ned i computeren. Det er egentlig meget smart. Det var rigtig, rigtig smart. Så det er bare træls, at først finder den nu. Men det siger vi ikke til nogen. Nej. Nå. Jeg skal lige se, hvad vi ellers har af kabler og sådan nogle ting og sager herovre. Ikke det. Og det her aner jeg ikke, hvad for noget. Det her er en USB. USB hvad? Og den der, hvad er det? Den passer da ikke på den derinde. Den er alt for lille til at kan sidde på nogen af dem derinde. Den der derimod kan så godt sidde på en af dem derinde. Og den der, det er USB. Ja, en gang imellem, så skal man læse op på lektien jo. Det er det, der er så sjovt og underholdende og interessant og spændende at følge med i sådan en, der bare kaster sig ud i ting og så bare gør noget. Lad os lige se, hvad har vi af strøm her. Der står også skrevet CPU for eksempel på den her. Kan I se det? I kan lige ane det der. CPU og CPU. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få noget strøm igennem til... Jeg er ikke sikker på, at jeg ved, hvad jeg laver. Jeg har kastet mig ud i noget. Igen, Brian han er på dyb vand. Woohoo! Det er bare fedt, når Brian han lige gør det. Den der sidder genkendelig ud. Den sidder... Kan den så bare hurtigt ikke nå op? Hvor skal den nå hen? Den skal nå ind igennem den der. Og så skal den lige rundt om hjørnet her. Kan det passe? Kan det passe? Det er det eneste sted, den kan sidde, jo. Sådan der. Ja, det så I selvfølgelig ikke, fordi det foregår her på den her side, men det er den der lige er kommet ind her. Det er den, jeg tror, der giver
alt energien til hele bundkortet. Og så dem her. Det er så der, hvor jeg tænker, systemfan, hvad er det? Er det sådan en der? Er det systemfan? Fordi sådan en her. Det kan ikke passe. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan godt være, den skal gå i LED. Kan den gå på LED, tror jeg? Det kan den ikke. Det kan den godt. Jeg ved ikke. Det er spændende. Det er spændende. Det må man se. Vi er fuldstændig i chok, og vi ved ikke, hvor vi skal stille op. 25 minutter siger den over, kan jeg se. Og så var der en strøm til den, der hedder GPU'en også. Ikke CPU'en, men GPU'en. Har vi en GPU? Vi skal have en GPU et eller andet sted også. Hold da, der er et enkelt værks her, der er oppe på stokken. Jeg aner ikke, hvad alle de her stik her, de skal bruges til. Men fint, det er de godt nok. Så lad os lige se, hvis vi tager den der kronum her, hvad har vi så? Så har vi en PCI. Og en PCI. PCI er jo ikke... PCI kunne et eller andet sted godt være til grafikkortet. Det er altid, når man løber i problemer, at man så vælger at så sige, ved du hvad, jeg kigger lige i den her, og så kigger jeg lige, og så finder lige ud af, hvad der er lavet forkert. Men det ser fint ud, det her. Jeg tror ikke, det er så galt igen, som man frygter, eller satser, eller forventer, eller håber. Hvorfor? Der er ingen papir på selve trafikkortet. Nej, det er bare for at sikre mig, at jeg sætter det rigtige kabel i. Fordi skal man bare sætte CPU-kabel i, og så håbe på, at det er det rigtige at gøre. Og det kan kun vende på to måder. Hvorfor skal den sidste ikke også sidde fast? Så den der vil jeg jo hellere sende dig om CPU. Men hvorfor vil jeg sende CPU om, når det ikke er en PCI? Og det er der, jeg tænker, det vil være godt at lige have fat i det her bogmanual her til bundkortet, og så finde ud af, hvad skal vi helt præcis bruge det om? CPU, fan system, all fan heaters on this motherboard are 4-pin. Most fan heaters poses a foolproof insertion design. I'm gonna do. Jeg kigger lige herinde i skabet. Der skulle simpelthen... Det skulle være så logisk, når du kigger på den, at det kan ikke gå galt. CPU option. CPU fan. Det er lidt... Kan man sætte den på der, tror du?
Nå, okay. Det giver sig selv lidt et eller andet sted, tror jeg. Sådan delvis, og så ikke helt alligevel. Og sådan, det er noget værre noget det hele. Den der, kan den nå derovre? Nej, det kan den ikke. Kan den der nå derovre? Ja, det kan den godt. Den der, den kunne nå derovre. Yes. Godt. Og så tager vi lige og siger en systemfan. Det er det der med at have de der små fingre der, det har Brian ikke. Det har Brian simpelthen bare for lidt af. Små fingre har vi for lidt af, så ved det, folkens. Hvordan gør vi det her, så I også kan følge med? Fordi jeg kan jo se, I kan overhovedet ikke følge med. I kan ikke se en dyt af, hvad der foregår. Og nu har vi så fyldt den der op endnu en gang. Hvis vi nu tager det her lys her og sætter her, eller sådan noget der, måske lige kører den her ned en smule, sådan der, så kan man se en der. Så tager vi simpelthen det her stativ der bagfra. Ja, det gør vi. Vi tager lige og prøver den her i lommen igen. Der er allerede gået en halv time med det her ledningværk her. Hold den til bolden, eller bare hold den? Hold den til flytten, eller bare tige stille? Ah, damn. Jamen, velkommen til en ny vinkel, dog. Jeg sidder her om og forsøger at hjælpe dig med at finde ud af, hvordan overledes du kan kigge ind i den her kasse her, fordi indtil videre så er det der top-down-kamera jo ikke rigtig fungeret, når kassen står op. Så jeg tænker lidt, at du kommer herover. Og så låser vi den fast der, og så tager vi lige at sænke bilen en smule. Eller også at sænke bilen meget. Sådan der. Ja, så kan du heller ikke se noget. Det kan jeg godt se. Jamen, jeg er godt klar over. Den er ikke helt god, den der. Sådan. Og så tager vi simpelthen lige og rykker det her op. Og tager vi lige lidt. Jeg er lidt bagud, ja. Ja, det er bare gearværk. Jeg ved det godt. Og så twister vi lige ind her. Jeg ved ikke, om I kan se noget som helst, men jeg forsøger at få en... Jeg forsøger at få noget sat på lige op i det hjørne, der er. Og der er mine store, fede fingre simpelthen for små til at komme op. Men der er noget deroppe. Og det er der, jeg forsøger at putte min putte det her hen. Yes, godt. Så ved I det. Jeg forsøger at komme op i det hjørne med... Sådan en tingest deroppe. Det er ikke engang sikkert, at I kan se det. Men det heroppe, der foregår. Fordi jeg har givet en CPU-fanen det der. Og så tænker jeg, at det her det må være systemfanerne. Der sørger for, at systemet også forbliver køligt. Det gik saft sus, men det er lige næsten som det skulle, overhovedet ikke. Men det gik, og det er det, der er hovedsagen. Det gik. Sådan der.
Godt. Så tager vi simpelthen lige, og så siger vi skal have den her herinde. Den skal vi have på. Kan I se det? Lige herover. Der er igen noget skygge, kan jeg se. Men der er noget lige hernede. Så skal jeg lige se, om jeg kan få min fede finger derinde igen til. Som I kan se, så den her, den har sådan en form for højt kant her. Og den går simpelthen hen over den der, hvor jeg forsøger at få den på. Og det kunne nok overhovedet ikke lade sig gøre, hverken med GoPro eller noget som helst andet kamera. Og få jeg så tæt på. Så det er nok fuldstændig... Det er nok lige før, jeg skulle bruge en pincet til det pjat her. Fordi mine store, fede fingre, de ikke kan komme derind, man. Yes, yes, nej, yes, nej, yes, nej. Yes, nej, yes, nej, yes. For at se, hvad der er også Bobby Olsen, man. Altså. Skal den der derind på? Sådan der. Nej. Sidder den foran? Den sidder foran. Den er god med. Okay, sådan der. Sådan. Yes. Super duper. Yeah, woo. Sådan. Hvorfor kan du se så meget det derovre? Nå, det går nok. Så har vi en fan mere, som jeg ikke er klar over, hvor delen jeg skal slutte den til hen. Men jeg tænker måske, at den kan sluttes til i den der op. Men jeg har ingen idé. For der står CPU-OPT, og det er jo ikke en fan. Men den har de samme, den har sådan, så jeg kan køre det her hak på her. Det har den også deroppe, og jeg har faktisk ikke flere af dem, der har den slags modstand der. Så jeg tænker måske lidt, at den skal deroppe og sidde, uden at være sikker i min sag. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Hvad jeg gør, er ikke ens betydning med, at du skal gøre det. Det kan godt være, at du skulle sætte dig ned og læse bogen, og så blive klogere, end jeg gør. Sådan, så du ikke opbrænder en PC af, når du starter skidt op, og fanerne så ikke kører, og alt det her det ikke kører, og der er hele bare noget værd at give. Men den håber jeg er lidt sjovere og lidt nemmere at sætte på, fordi der kan jeg jo delvis se, hvad jeg laver. Det skal jeg passe på med at sige, så kan jeg godt mærke på det hele. Den sidder faktisk lige, hvor den skal. Nu skal den bare skubbes på. Sådan der. Godt, så. Jeg trækker også lige det kabel baglæns. Jeg sender over den skrue der. Nej, jeg sender over den skrue der. Og slap dog af. Lad det være med at stå og hakke sådan i det. Så mangler den der. Og det er så den, jeg er i tvivl om det er faktisk nogle af dem, der jeg har herovre fra. Og den kunne gå op derfra, så lige ind. Men det gør den ikke. Så har vi dem her. CPU, der er 8, der er 2, CPU,
Skal den have strøm derovre? Det skal den nok så. Og så skal PCI'en have PCI-strøm. Det er lidt en chance at sats, jeg tager lige nu. Men den her, tror jeg, skal over i den der. For at der er strøm på bundkortet. Men det er der også med den der jo. Er der ikke det? Var det alt, hvad der fulgte med til grafikkortet? Det var den der. I en forseglet pose. Okay, yes. Okay, lad os lige se. Der er fine klistermærker. Klistermærker til grafikkort. Og så er der sådan en. Hvad er det for noget pjat? Ja, det ved jeg da heller ikke. Ja, så er vi lige vidt. Lad os lige prøve at se. Der må der være en eller anden, der fortæller om, hvad strøm du skal have. Det er der ikke. Ja, der kommer noget her. Eller... Nej. Det er simpelthen bare, hvad de forskellige stik på selve grafikkortet gør. Jamen ved I hvad, drenge og piger? Så tager vi sgu en chance. Vi tager en PCI og stikker ind i bunden her og ud der og op i grafikkortet. Jeg er spændt på at se, om det bare siger, nå, det var 17.000. Så kan jeg godt blive lidt kære, tror jeg faktisk godt, jeg kunne. Så den her, den skal simpelthen sidde. Sådan er. Sådan er. Og så kan vi lige trække lidt af et baglands her. Men så har vi så den her, der sidder her og dingler. Vi er måske så heldige, vi kan tvinge den rundt om den der. Ellers så har vi en strips, så kan vi give den den. Så har vi den anden herop, som skal op til CPU'en. Og det er altså helt derovre. Det kan jeg ikke lige se, hvordan det skulle kunne lade sig gøre. Det kan måske lade sig gøre på den måde her. Det ved jeg ikke. Det kan måske ikke lade sig gøre på den måde her. Jo, det kan det faktisk godt. Okay, det har jeg saftsus med grænt med. Og så er spørgsmålet om... Så er der ikke mere kabel at give her. Det var da træls. Mig som helst havde besluttet mig for, at jeg ikke gad at gå op i det her kabelføringshalløj her, alt det her pjat her. Det skulle ikke tage en hel formel af. Jeg skulle bare have den PC samlet, så jeg kunne komme i gang med at gøre det, jeg kan lide. Og hvad er det, jeg kan lide? Det er simpelthen lige at... Ikke at lave PC i hvert fald. Det er helt sikkert. PCI. Hvad er det så, jeg har kørt ind i den? Hvis det ikke er PCI. Jeg har et PCIe-kabel her. Hvad er jeg kørt ind i den? Det er også en PCIe. Okay, godt. Den bliver alligevel siddende der, men det er meget positivt. Det er en god start. Godt, så har vi den deroppe. Den satte jeg deroppe i. Så skal vi måske have den til at gå ind under noget af alt det her. Åh,
Jeg kan ikke få den tilbage. Jo, det kan jeg godt. Jo, det kan jeg godt. Åh, det er godt. Nej, det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg godt. Nej, det kan jeg ikke. Jo, Brian, bliv nu enig med dig selv, mand. Kan du få den ud? Kan du ikke få den? Det kan jeg faktisk ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er fordi... Ah, det er derfor. Okay, okay, okay. Forklaringen var på den anden side. Sådan der. Det er simpelthen fordi hullet herovre, det har en bestemt vinkel. Og noget. Kan man så føre den deroppe? Jeg vil lige se, om jeg kan få vundet noget mere kabel her. Ved at køre den ind under noget af det her. Jamen, I må da gerne se med det virvare, der er her. Kan I det? Ja, det kan jeg godt. Se, der er en masse virvare, kabel virvare herom. Så hvis vi kan få vundet en centimeter mere her, og så simpelthen føre den her vej ind her, så tror jeg faktisk, vi vinder i sidste ende. Jeg tror bare, vi stopper her. Det tror jeg, det er det, vi gør. Fordi så sidder den nemlig lige... Ja, så sætter den lige, eller den sætter lige der. Den der, som jeg tror, vi måske slet ikke skal have sat den her ind i. Men nu gør vi det alligevel, og så håber vi på, at det ikke siger kapuf. At der er kapuf. Yes, så skal den vende formentlig, højst sandsynligt, forhåbentlig. Sådan der. Jeg tror faktisk ikke, jeg har set andre gøre det her. Så jeg er lidt i tvivl om, det er faktisk rigtigt at gøre. Om det er rigtigt at gøre det der. Det ved jeg faktisk ikke. Nu er vi kommet til det spørgsmål. Hvor man tager strømstikket og sætter ind og krydser fingre for, at alt det bare spiller. Fordi gør det, spiller det, så kan du begynde at lægge kabler tættere ind til kroppen og til at gøre fjern og gøre væg, ikke? Sådan så ting de begynder at se ordentligt ud. Og hvis ikke, ja, så er det noget skidt, og så skal man starte forfra, eller også så skal man finde ud af, hvor fejlen den er henne. Og det som jeg har jo sådan en frygt for, at min ram er noget hø. Men, lad os nu se. Hvis jeg finder... Ja, der er ingen RGB-lys i den der, fordi det har jeg ikke slået til. Men den ligger jo sådan set måske her. Det er måske RGB-lys. Og den skal måske sættes på den derovre, der hedder CPU-LED. Det kunne jo godt være. Og så skal den så op i der, hvor jeg ikke kan se noget som helst lige nu. Eller også, så skal den op under her. Det tror jeg ikke, den skal. Skal den herop? Nej. Alright. Det er fuldstændig lige meget. Pointen er bare, hvis skidtet det kører, så er det det, der spiller. Så spiller musikken, så kan jeg komme videre i livet. Så går det bare rigtig godt. Jeg tager simpelthen strømmen herovre fra, så nu mister vi noget lys på sættet. Gjorde vi ikke det? Mister vi meget lys på sættet? Lad os lige se. Ja, det gør vi faktisk. Vi mister alt det der. Det var ikke så lidt. Men nu tager jeg simpelthen det her strømstik her. Og så krydser vi fingre for det bedste. Og frygter det værste, ikke? Jeg skal også lige holde øje med optagelsestiden herovre. Den er oppe på 17 minutter. Det går bare stærkt med den tid der.
Sådan der. Så tager vi den her og sætter ind den her. Så tager vi den her. Den står på tænd, hvis jeg ikke tager fejl. Så er spørgsmålet, hvis jeg trykker heroppe på toppen. Kan du se det? Der er sket der et eller andet. Den kører. Der sker noget der. Og de her, de kører. Så alle faner kører. Inklusiv den lille hernede også, den kører også. Og det skulle jeg nok ikke lige at pille ved, mens... Nå, den kører igen. Det var godt. Der er jo så et program, ham briten, der han snakker om, hvor du kan styre lyset. Du kan få den til at vise de farver, du gerne vil have den til at vise, ved at gå ind og installere et bestemt program. Så styrer du dit RGB-lys, så du kan få det der til at blive en anden farve. Du kan få det der til at holde op med at snurre rundt imellem 1700 forskellige farver. Du kan få det der ind til at gøre, som du gerne vil have det. Og du kan få fanerne til at køre på en lavere hastighed, men konstant, i stedet for at den skal op og nå en bestemt temperatur, før de eksploderer. Og nu er det spændende så bare, hvis jeg sætter den til en skærm og sætter mus og tastatur til alt sådan noget. Hvad sker der så? Så jeg vil lige pille strømmen fra igen og håbe på det bedste. Men pointen... Jeg tager lige og kigger på, hvordan ser det ud her. Hovedsagen er jo, et eller andet sted, at det spiller. Og det er jo vigtigt. Tingene kører rundt. Så det er et rigtig godt sted, vi er. Det er et godt sted. Udgangspunkt hedder det. Det hedder udgangspunkt. Så skal jeg finde ud af, ved at sætte en computer til, om tingene så bare kører, som de skal. Så det vil jeg lige have gjort. Men jeg tror faktisk, det her, hvor jeg lukker og slukker den, nu har du set mig samle den, så vil jeg se, om jeg kan få installeret. Jeg vil højst sandsynligt linke til en video, fordi jeg er ikke i stand til at gøre det. Det der med at vise jer, hvordan man installerer, og hvordan man gør dit og datten. Så jeg tænker, det var det for mig. Ja. Fordi så siger jeg ikke noget forkert. Fordi det her, det var rigeligt spændende i forvejen. Jeg mødte flere udfordringer, jeg har regnet med. Og jeg er stadigvæk spændt på at se, om det der ram halløj der, om det kan bruges. Tingene kører, den fortæller mig jo ikke, hvad fejl der er, for jeg kan ikke se det. Så jeg skal lige over på PC'en. Jeg tror, den her er oppe på 21, og jeg har tre andre, der er tidsstoppet under samlingen, så der er rigeligt med video at kigge på. Og klokken er blevet 20:20. Jeg har ikke fået aftensmad. Det var godt, at jeg skulle have et eller andet spise. Yes. Jeg lukker og slukker her. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og held og lykke med dit PC-byggeri, hvis det her har inspireret dig. På nogen måde overhovedet. Det vil jeg bare lige sige. Og jeg skal nok lige linke til den video, der jeg snakkede om, hvis jeg kan finde den igen. Det er jo alt afgørende. Hvis jeg ikke kan finde den, så kan jeg ikke linke til den, og så beklager jeg mange gange. Men jeg mener, det var briten, der lavede sådan en video, hvor han gik ind og viste, hvordan han satte tingene op, og hvordan han gjorde så og installerede det, altså fra start til slut, bum bum bum. Så nu er jeg spændt på at se, hvor meget min maskinehat den kan. I forhold til hvad hedder det?
grafikkort og video og lyd og billede, og nu har jeg haft en PC, der er en gammel blærebar, der står over på bordet og optager video ovenfra. Og så har jeg den PC, som jeg investeret med en 7i, men det er jo en ældre model også. Og nu har jeg så investeret i den her AMD, så den er meget spændt på at se, hvor meget mos sparker den. Jeg er spændt på det. Det er godt. Jeg er endnu mere spændt på at se, hvor mange fejl jeg laver. Du, der bliver vi kendt. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det var det.